til den sag, vi forlod for to sager siden. Til, ja, og fordi det er et Skype-møde, fordi det er et Skype-møde, så siger det okay. Værsgo, Mette, du får ordet igen. Jamen, det var sådan set bare et kort svar til Vivi, som ikke rigtig kunne forstå min årsag til at stemme imod. Altså, jeg mener ikke, det her på nogen måde er en statslig opgave. Jeg mener overhovedet heller ikke, at de her kvinder bør være på offentlig understøttelse, hvis du ikke er dansk statsborger, hvis du ikke, altså, offentlig forsørgelse skal knyttes til det danske statsborgerskab, og integration er personligt ansvar, så det skal vi over. Åh, Mette Thiesen, du er simpelthen en led kælling, er du? Det hvem var det, der sagde det? Det var da godt nok noget mærkeligt noget at sige. Jeg ved ikke lige, hvem det var, der kom med den småperfide bemærkning. Det synes jeg ellers ikke er noget, vi gør her i Hillerød Byråd. Men jeg har en klar holdning til, at integration er et personligt ansvar, og at man må forsørge sig selv, når man kommer til Danmark, uanset også, hvor længe man har været her, hvis man er udenlandsk statsborger. Og derfor stemte jeg imod. Man skal være opmærksom på, at man skal bede om ordet, hvis man skal. Man kan ikke tage ordet her i byrådet. Man kan få ordet af mig, og man skal mute, hvis ikke man har fået ordet. Men det var en stemmeforklaring, eller hvad man skal kalde det for, til sag nummer 26 fra Mette Thiesen. Og vi er egentlig er det heller ikke kutume, at vi kalder hinanden skældsord, tænker jeg. Bestemt ikke. Så jeg tænker lidt som leder af mødet, Kirsten, at men det måske også kunne være en opfordring. Naturligvis. Jeg synes ikke, der er nogen grund til, at vi kalder hinanden navne eller nedsættende ytringer om det, som hinanden siger i byrådet. Og altså, det er jeg helt enig i. Det skal ikke foregå på den måde. Tom Esalong, værsgo. Mange tak. Vi er stadigvæk på 26 i min opfattelse. Ja. Jeg er enig med Mette så langt, som at vi selvfølgelig ikke bruger skændsord, og vi ikke kalder hinanden sådan nogle ting. Det, der undrer mig, Mette, det er, at de her ledige, de har været her i en årrække. Også før vi borgerlige blev et...